Jeg tror da ikke, at jeg ville være kommet hele vejen til slutningen af kandidaten, hvis vi ikke havde haft hinanden. Altså som sprogfag, tror jeg, det betød altså utrolig meget. Altså fuldstændig afgørende for at holde skruen i vandet i forhold til at lære et sprog og bruge et sprog. Jeg har aldrig nogensinde fået det ud af den her uddannelse, hvis ikke vi havde haft forskellige styrker og svagheder. Så det der med at kunne hjælpe hinanden op til eksamenerne har betydet helt vildt meget, og hjælpe hinanden med at holde fast i studiet i løbet af studietiden har givet rigtig meget. Men jeg tror, en stor del af det er jo også at bære hinanden igennem det socialt. Altså, ja, helt vildt. Måske rigtig meget socialt. vi var rigtig gode til at lave alle mulige ting, der ikke havde noget med studiet at gøre, imens vi studerede. Det er nok også derfor, at vi kender hinanden så godt nu. Mm. Så os, der fandt ud af at få et socialt netværk eller socialt fællesskab med hinanden, er faktisk alle os, som faktisk fik en bachelor og kom igennem det, og som stadig har kontakt i dag. Så jeg tror, det er meget mere centralt, end jeg lige husker lige nu, egentlig, at vi har fulgt os ad. Eller sådan. Ja. Når jeg tænker tilbage på at være 19 år gammel og lige være startet på universitetet, eller sådan, man er da også blevet voksne sammen.